som vi gerne vil have alle husmødre i Danmark til at lære at kende. Og det er, vi laver molergranulat i alle mulige, de finere granulater. Pulver bliver brugt til dyr, de finere granulater til absorberinger, de grovere granulater til kattegrus, og de helt grove bruger vi som plantegranulat. Og hvis man nu brugte det her i sine potteplanter, i stedet for at købe konkurrentens produkter, som er Leka, ikke? Der er nogen, der køber Leka her, ikke? Men så vil du så sige, når du så hælder vand ned i dine potteplanter, og nu du putter Leka i stedet for, så kan man så sige, hvad er forskellen på de her to? Ja, det står i bunden på den ene, gør det ikke? Det er nemlig det. Vi kan hælde noget mere af den her. De tror ikke på forsøget, eller hvad? Det der er hele ideen, det er simpelthen, at når vi bruger det som plantegranulat i gartneri og så videre, så molæret det absorberer, og I kan se molæret det er fugtigt hele vejen ned. Hvorimod det her, nu vil jeg prøve at vente den på hovedet her, så jeg er lige sikker på, at den kommer nok vand i. Men hvis du gør det her, du kan vende den her på hovedet. Næsten. Ja. Og så har du vand til dine rødder hele vejen ned. Altså, så kan hun så efterfylde igen, ikke? Og det er faktisk lidt smart. Har du kat? Nej, er det rent, det der, når hun tager ved det? Eller er det stadig tispen? Ja, stadigvæk. Jeg bruger så kun vand med her. Så Peter er controller hos Damolin og skal rapportere til interessenter og fortælle om udviklingen i nøgletal. Damolin har 3 hovedgrupper af produkter. Kattegrus, industrigranulat til olieabsorbering og fodermiddelsprodukter. Her på billedet ser I pakning af fodermiddelsprodukter. 48% af deres produktion er kattegrus, mange produkter er private label. I kan mærke, hvor løst det er. Og det, der står og vibrerer derhen, det er simpelthen for, at det er så svært. Hvis man hælder molerpulver op i et glas, der er helt fyldt, så sætter man glasset, så går der et minut, så er den kun halvt fuld. Det er derfor, at man er nødt til at vibrere materialet ind i de her sække. Det er posen. Men jeg har ingen relation til skammosen sammen. Nej, vi graver sammen i... Det er grå benzonit, der kommer fra kyberne. Det her... En gang om måneden, så tæller vi alt op her, sådan at Peter han kan lave hans månedsregnskab. Så laver vi en fuldstændig optælling, sådan at vi